Hej alle sammen. Så fik vi endelig lov til at åbne Fredericia svømmehal og tropisk badeland. Vi har et par vigtige informationer til jer. Alle gæster skal huske at bruge den nye hovedindgang og huske at spritte hænder af ved ankomst. Når du kommer ind i omklædningsrummet, skal du huske at afspritte dit skab før og efter brug. I Fredericia Idrætscenter bruger vi godkendte rengøringsmidler til at bekæmpe coronavirus. Vi har våde servietter med sprit liggende fremme. Det er stadig muligt at låne armvinger og bælter, men vi anbefaler, at man tager sin egne med. Vi har antalsbegrænsninger i vores lokaler og i vores bassiner. Og her i Badland må vi maks være 50 personer ad gangen. Vi glæder os til at se jer alle sammen.